Søren Bjerregaard, formand for SIF Fodbold. Søren, kan du ikke prøve at sætte lidt ord på, hvad det giver af værdi til os som klub at være til en turnering som den her med så mange hold og trænere og spillere og forældreopbakning og det hele? Så der er ingen tvivl om, når man lige ruller ind på campingpladsen her onsdag og kan se, hvor mange rækker og hvor mange pladser det rent faktisk er, Støvring IF Fodbold rent faktisk optager her på Vildbjerg Cup, så kan man bare se, at det her det bliver bare rigtig, rigtig godt. Og når der så folk begynder at komme ind, og folk begynder at få sat teltene op, og den grillfest, vi har holdt her til aften, jamen så bliver man virkelig mindet om, hvor meget det her fællesskab på tværs af overgangen, det kan gøre for vores fodboldklub, og hvor vigtigt det er, at vi bliver ved med at investere i sådan noget som det her med Vildbjerg Cup. Fordi det er bare virkelig noget, der giver noget fællesskab, og man kan se, hvis man drejede kameraet ned ad gangene hernede, jamen, så vil man kunne se U16-spillere lege med U10-spillere og på kryds af piger og drenge, og det er simpelthen bare en fest og et fællesskab uden lige. Jeg synes en personlig note også, at man i den grad kan mærke det, når man er ude på banerne. Folk bakker virkelig op om hinanden, det de nu kan, i forhold til egne kampe og så videre. Kan du prøve at sætte et ord på, fordi det synes jeg også, man kan se på banerne, hvad det egentlig gør ved spillerne at spille sådan en turnering her? Jamen, der er ingen tvivl om, at når de så lige scorer et mål, og der så står en hel sidelinje med 100 blå-hvide og står og hujer og hæpper, jamen, så vokser de jo lige til 4-dobbelt størrelse. Det er simpelthen fedt at se, og det er jo på tværs af alle overgange, og så specielt de helt små, når de scorer et mål, og de bliver nærmest sådan helt overrasket og hopper op og ned over, der så lige pludselig er 50-100 mennesker, der står og hujer og botthorn og soundbox og hvad der ellers er. Det er en helt unik følelse, som man bare skal op med. Så vores bedste anbefalinger herfra til det, der måske så var hedde Vildbjerg Cup 2023, til dem, der ikke er her. Der er ingen tvivl om, at det er bare noget, vi skal dukke talstærkt op til i Støvring. Det giver så meget fællesskab, og det giver de her spillere nogle helt unikke oplevelser. Så det er bare at sætte det kryds i kalenderen allerede nu. Jamen, det er hvad jeg hermed gjort. Held og lykke fortsat. Jo, tak.